Jeg havde ikke lige mere mine med det. Okay. Nej, jeg brugte det der, siden jeg var barn. Bismillah. Ja, klar. I dag skal vi filme vores anden YouTube-video, og vi skal over til Abdel. Jeg har taget nogle hjemmelavede falafler med, og så selvfølgelig har jeg også taget et glas mælk med. Kom, ærligt. Den her mand, han er svær at få fat på, men vi gjorde det fandme. Nu er vi altså også ved at være fremme ved Abdels studie, og jeg kan godt mærke, at jeg begynder at få lidt sommerfugl i maven. Yes! Ja, tak. Ja, tak. Ser det ikke godt ud? Jo, det gør. Falafel. Ja, hvem har lavet det? Det er faktisk mamma, der har lavet det. Nej. Ja. Så det er fuldstændig hjemmelavet, og så med tartare, tror jeg. Ja, det gør det. Ja. Lige præcis. Du er palæstinenser. Ja, lige præcis. Fra Libanon? Ja, og jeg er libaneser. Ja. Mine forældre er født i Libanon. Deres forældre flygtede, men jeg er faktisk født i Abu Dhabi, for det ikke skal være løgn. Er det rigtigt? Ja. Nå, okay. Okay, vildt nok. Jeg har lige været forbi grønhandleren på vej herhen, så det skulle gerne være sådan helt frisk. Helt frisk, ja, det kan jeg godt mærke det. Der er det blødt. Ja, ikke? Og man kan sådan mærke melen. Ja, jo, ja, min mor plejer at bage dem i ovnen, ikke? Altså, er det rigtigt? Ja. Okay, sindssygt. Ja. Men Abdel, jeg har jo fulgt dig sådan der i rigtig, rigtig mange år, og jeg har faktisk fulgt dig dengang du også lavede, Familien fra Lærkeberg. Ja, det så jeg faktisk. Er det rigtigt? Ja, jeg fulgte med fra start til slut. Er det rigtigt? Elskede det. Ej, fedt. Også fedt, at det blev sådan nuanceret, det der med udlændingen og sådan. Der var jo ikke rigtig noget dengang. Altså sådan, der er sådan, jeg følte lidt, at det viste et andet billede af os. Ja. Altså, at vi også... Vi har også nogle gode jobs, og vi hygger os også, og vi har også det der familieliv. Præcis. Det var i virkeligheden bare et ret kedeligt program. Altså, vi sagde jo bare ja, fordi det bare viste en almindelig familie, der bare lavede det samme som alle mulige andre, ikke? Ja. Min far grillede lidt meget, ikke? Men ellers det var så var det... Jeg synes, det var hyggeligt. Det kunne jeg godt lide. Må man godt gå i gang? Ja, selvfølgelig. Nej, hvor lækkert. Ja, jeg tager jo også en gang imellem sådan nogle laktasepiller. Som så hjælper min mave med at fordøje. Ja, du skal have meget mælk. Ja, det er de vilde dage, ikke? Når jeg lige skal spise en hel sandkage, eller en drømmekage, eller et eller andet. Men det er også underligt, du tvinger dig selv til at drikke mælk i det her koncept. Ja. Men det er heldigvis laktosefri mælk. Er det? Ja, den er lige der. Du er også er det rigtigt? Ja. Nå, okay, så. Drak du sødmælk derhjemme? Minimælk. Ja, okay. Ja, men... Jeg havde ikke lige mere minimælk. Okay. Nej, jeg brugte det der, siden jeg var barn. Altså. Er det rigtigt? det føles ulovligt. Så længe jeg opfører mig som alle andre journalister, altså, jeg har en palæstinensisk baggrund, men derfor kan jeg godt dække alle sager, ligesom at en kvinde kan også godt dække en sag om ligestilling. Altså det er det, som journalister skal man sådan kunne, når man i hvert fald når man laver nyheder, så kunne tage den der kasket af, og så tage journalistuniformen på. Og så det, hvad du privat mener, det kan du bruge det kan du gøre i nogle andre formater. Ja. Det kan du gøre hvis du har din egen podcast eller whatever. Lige præcis. Lige præcis. Okay. Det er godt. Og så jeg synes faktisk, den her, det er sådan... Altså, ja, og det er meget forskelligt, hvordan folk laver den. Det synes jeg også. Altså, det er lidt... Ved du, hvad man laver der? Nej. Ingen emelse. Et tahine eller sådan noget? Ja, tahine, ja, det er rigtigt. Og hvad mere? Nej, det ved du ikke. Tartare. Det er jo det hedder. Tartare. Min mor var engang hun var gæst i Aftensuppe der, og skulle hun tale om ramadanen og sådan noget. Og så skulle hun vise dem, hvad vi spiser, når det er efter, og så stod hun med jalab, ikke? Og så spørger de hende, hvad er det der jalab? Så siger hun, de spurgte hende, hvad er der i jalab? Så siger hun, der er jalab. Og så siger hun, nej. Og så siger hun, i stedet for, det ved jeg, ligesom mig, hun bare svarer bare, i stedet for at sige, det ved jeg ikke. Nå, okay, så er det måske der, du har det. Måske. Måske fra mamma. Skide hyggeligt. Tak for besøget. Det var godt at se dig. Lige måde. Kom godt hjem. Tak for det. Nu er det bare hjem og så skal vi over til Joey Moe. Det glæder jeg mig fandme meget til. Må vi ikke lige være med? Må vi ikke lige være med? Jeg er med. Okay, nu er vi kommet i torvet. Jeg har hentet desserter, og så er vi ellers klar til at komme op og se Joey Moe. Nu er vi kommet backstage. Vi skal lige tjekke deres faciliteter ud, og så ellers så venter vi egentlig bare på Joey Moe, så vi kan komme i gang med videoen. Og det første, jeg får øje på, det er jo den her soft ice maskine, ikke? Skal vi lige...
sindssyg soft ice, jeg lige får lavet mig. Er det ikke en sindssyg soft ice, jeg har lavet? Som om jeg ikke har lavet andet hele mit liv. Okay, har vi noget chokolade, et eller andet? Altså, vi mangler et glas mælk, ikke? Der mangler et glas mælk, det gør der. Ja! Har du det godt, mand? Så senere, mand. Skal lave sådan en, hvor vi kommer ud fra et glas mælk sådan her. Er det sygt fedt, eller er det fedt? Nej, jeg tror godt, det starter. Så skal vi slet her. I dag skal vi spise nogen, eller hashtag en sindssyg masse kager med et glas mælk. Med et glas mælk. Og Joey, hvad skal vi starte med? Altså, den er, jeg tror du har placeret sådan et lykkehjul af jordbær-symfoni her, ikke også? Det ser sindssygt ud. Jeg tror, vi er nødt til, at den lige bliver gemt. Det er sådan slutspillet. Det er slutspillet, ja, okay. Bossen, Så vi starter stille og roligt ud. Bare en cookie. Ligner sådan noget. Bare. I får lige lov til at se, hvordan det ser ud. Det er sådan noget, der er snydekode her. Jeg tror, det hedder crumble cookie. Ja, det tror jeg også noget, da du sagde det, så det passer meget godt. Og inden jeg spiser, sådan, inden jeg tager første bid, så siger jeg noget. Du ved jo sikkert allerede, hvad det er. Du er jo fra Amager. Hvad siger du? Det er noget, altså, jeg siger bismillah. Ja, bismillah, inden jeg spiser. Ja, tak. Kom nu. Og så smager vi det. Altså, den har sådan 7 lag. Wow. Ja. Det er en Jeg ved ikke, hvorfor jeg kigger dig så dybt i øjnene. Det er en tung sag. Altså, det er en tung sag. Jeg føler, at den har sådan flere lag i smagsoplevelsen. Det kan jeg godt lide. Og så er der også noget pistache ovenpå. Ja. Ja, den er faktisk rigtig god. Ej, den får lige en tur med her. Men du spiser heller ikke så meget. Har vi sagt, at vi sidder backstage? Vi sidder backstage. Jamen, det ved ikke, vi har sagt. Helt speciel invitation, og det er første gang, jeg er til fredagsrock, og det er første gang, jeg er backstage. Så er det også en vild oplevelse for mig, ikke? Jamen, det er nice, og så sammen med dig. Ja, det er jo endnu det er kæmpe fornøjelse. Det er jo virkelig stort. Og ved du hvad, fordi du træder lidt ind i min boldbane, så træder jeg også ind i din, så jeg tager sådan en her. Ja. Med noget hummus. Jeg håber ikke, det er sådan noget med sådan en gulerødshummus eller et eller andet. Jeg håber bare, det er en standard, sådan en god en. Den er... Den er faktisk god. Det er den. Ja, det er den faktisk. Men jeg vil sige, den disrupter det. Altså, du går bare ind til at se sådan en god familiefilm, sådan en feel-good en, som alle kan være med på, ikke? Ja. Og lige pludselig så får du bare sådan et eller andet gyser gyser-element ind på højre, så jeg tror lige, vi siger lige tak til... vi siger tak til den her, og så kommer vi tilbage til... Ja, jeg har faktisk noget vigtigt til dig her, men... What the fuck? Nå, shit. Bro, jeg havde en kæmpe overraskelse til dig, men... Hvad skal den er gået i stykker. Nej. Jo. Lad nu være. Jeg sværger. Prøv at se. Wow, den er bare delt op jo. Den har jo, hvad hedder det? Nå, var det optur. Prøv lige at se, hvad der står på. Motown. Joey Motown. Ja, dem vil jeg faktisk gerne lige vise. Kan du prøve at holde sådan her, bare så jeg lige kan? Ej, det er stort, mand. Prøv lige at se her. Det her, det er jo en... Den er knækket, bro. Den er knækket, bro. Jeg havde glædet mig til at vise den, men der står første album Motown, og så står der Joey Mo på den. Det er stort. Og den kan jo, altså, den er jo spiselig, den her. Så det er jo din, det her. Det er jo næsten, jeg skulle næsten have den med op på scenen. Ja, det er jo sindssygt. Altså, det er faktisk rigtig nederen, at den er gået i stykker. Ja, det synes jeg. Men det er en tung satan, så jeg kan godt forstå, at den måske bare... Så det betyder rigtig meget for mig, at folk har lyttet med igennem årene, og den gik faktisk guld her for ikke så lang tid siden, og det er jo ikke... Det er et stort cadeau til folk derude, der lytter stadigvæk, mand. Du gør det også skide godt. Tak, og, jeg havde jo lyst til at nævne for dig, at jeg hørte en af dine sange i dag sådan meget tilfældigt. Og det var jo en sang, der bare var på min playlist. Og det er faktisk, altså, af alle dine sange, der er det i hvert fald sådan top 3. Okay. Og der vil jeg sige, kan du gætte, hvad det er for en? Jeg er jo sådan en kærlighed, født i juli måned, Krabs, du ved. Det er jo sådan, du ved, det er sådan en rigtig kærlig sang. Er det Smuks på en søndag? Ja, det er det. Ja, det er godt ramt. Wow, det er faktisk sindssygt ramt, men ja, det er. Og så er der en anden, der også er. Det er også en kærlighedssang. Du mener? Ja, det er sindssygt. Hvis man vender kameraet om, så kan man se, at der står 7 shababs på sådan nogle skilte bagved. Så her. Så jeg kan ikke læse, og så squinter man op. Smukkes på en søndag? Ja. Men det er vildt nok, du ramte plet. Ej, det var nice, mand.
Hey, kæmpe optur, mand. Det er også nogle år siden, de kom ud jo, så... Ja. Altså... Jeg skal bare bede om det hele. Biskop? Hvad siger du til sådan noget? Ja, hvad siger du, det hedder? Biskop. Biskop. Ja, biskop, sådan noget Lotus, halløj. Lotus. Sagde du lige Lotus? Ja, Lotus. Det lyder godt, mand. Altså, den er rigtig god. Og Men, den er meget snasket. Men okay, så vi skåler her. Ja. Så siger vi bismillah. Ja, tak. Okay, prøv her. Den har også snydkoder, den her. Ja. Fordi den spiser vi ikke den samme. Nej, det er den anden. Men den her har også flere lag i smagsoplevelsen. Det synes jeg faktisk, hands down, er noget af det lækreste, når man spiser. Det er, når det kan blive ved med sådan lidt give, i stedet for at du bare får det, du ved. Helt klart, helt klart. På en gang. Og det giver også lidt den der, hvor tungen og ganen, de spiller sådan pingpong med hinanden, ikke? Ja. Jeg stopper også lige her. Det der kommer til at ske, jeg har lige sonderet området hernede ved bordet, og har simpelthen fundet ud af helt selv, at der er lidt mangelvare på sukkerindivider. Så jeg tænker, at du har tilkaldt en... Det har jeg. Assistance. Det er godt. Har vi noget Mathilde-kage, og det har vi lige her. Og det her, det er jo en voldsom satan. Og du laver sådan en dual wield med sådan en... hvad er det her? Altså, det skal de også lige se. Ja, Den vejer bare 300 gram, den her. Det er sådan en... Godt og vel en tredjedel kilo. Det er... Og så prøv lige at se, hvad vi gør, ikke? Så bliver det jo egentlig bare, hvor vi... Prøv at se, hvor lækkert det her det ser ud. Nej. Men den er jo så... Den er så thick, den der. Vil den ud? Ja, vi kan godt få den ud. Kan vi ikke det? Jo. Altså, jeg kan ikke finde ud af, om det her ser lækkert ud på film, men i virkeligheden er det drop dead. Altså, den drukner jo. Ja, den skal helst ikke kunne få vejret. Ja, det er sindssygt. Prøv lige at se. Vi er enige om, der er en time til show, ikke også? Jo, du skal op lige om, eller du skal på lige om lidt. Yeah. Ja, den vil jeg faktisk rigtig gerne have smage. Ja, men det vil jeg... Kan vi... Ja, ved du hvad? Jeg gør det. Værsgo. Har du den? Jeg har den her. Jeg kan også godt mærke, det der sukker, det... Får det varmt? Ja, rigtig varmt. Det er lige før fedt en tår. Men jeg ved ikke, om det er fordi, det bare er... Ja, den er virkelig. Ja, okay. Altså, jeg er ved at få abstinens, så har vi en gaffel? Ja, okay. Fedt. Tak. Okay, så er det jo min tur til at smage. Skal jeg tage den her? Bare lige så I ser det samme, som vi ser, ikke? Jeg er helt sved. Helvede, mand. Du kommer også lige til at tage det lidt ned. Det sender vi bare en regning på 56.000. Den er så... Altså, den er tung, ikke? Den er tung, den er heavy. Men hold kæft, mand. Altså, der er til en... Chokolade inde i. Jamen, det er det. Men den er kompakt og en håndgranat. Nu er jeg opvokset i en opgang, hvor vi har været sådan noget, var vi 8 fætre og kusiner og et par onkler og nogle tanter og mor og far og sådan noget. Jeg tror snilt, at hele den hawaiianske Samoa tribe derude kunne leve sådan en halv uge på den der. Altså, den er også, det er en tung satan. Ja, det er det. Så får sådan en i skallen der, så rører der altså 2 tænder, 2 pløkker ud af skallen, ikke? 100%. Ja, godt. Jamen, med det her. Joey, tusind tak, fordi at jeg måtte komme herind og filme med dig. Det betyder meget. Det er så virkelig meget. Det er sgu en ære at have dig med. Dejligt, du kom. Jeg har ikke spist i 14 dage op til nu, så nu har jeg ikke fået noget beløg. Det er derfor, at jeg får noget varme i kenderne og sådan noget. Det var også bare det, ikke? Ja, tak. Sådan. It's a wrap. Sindssygt. Så skal jeg lige smage den her. Tak. I lader det stå, det her. I lader det stå. Optag afsted. Ja, tak. Fuck, hvor fedt. De gav mig 15 minutter.
resumé. Jeg kommer til at lave det her til jer hver eneste uge. Men det var også bare det, ikke?